Så har jeg fået strikket så et apparat her sammen. Og det er igen den der birkebund, som vi har sat ild til. Og så få det slukket, og så lige give det masser af gulvlak bagefter, så det får den der helt glatte overflade. Og så fire lysholder ned i, og så noget vindseltråd, vi bare har trukket ud, lagt hen over, og så masser af silikone ud over. Sort sanitet silikone. Hvis man bruger det, så skal man lige tænke på noget udluftning, fordi det er virkelig det krasse sager på næsen. Man får ikke trimme dem bagefter i hvert fald, fordi hårene de er helt væk. Kunne I finde på at bruge silikone i en juledekoration? Godt. Det er ikke fordi, jeg synes, man skal lave alt med mærkelige materialer og sådan noget, men jeg synes også, det er vigtigt, at man sådan prøver at udvikle sig en lille smule. Så lige lidt stjerner i. Så lige lidt mere frisk til lands her. Så. Og lige lidt bønner på snor. Så må der hellere komme nogle lys i også. Den er egentlig grå, den her, men i noget lys, der ser den lilla ud. Bare de er så flotte, de her laklys. Sådan der.